Spandauer, kanelsnegle, chokoladekager, franskbrød, rugbrød, pølsehorn, pizzasnegle, rundstykker, madbrød, fladbrød. Der er mange dege på bordet hver nat, når duften af nybagte brød og kager spreder sig i bageriet i Seest. Bagermester Claus møder ind klokken 3, hvor der allerede siden klokken 1 har været gang i bageriet. Han og konen Mette ejer og driver Seest Bageri. Selvom vi kan være rigtig mange folk på arbejde ad gangen, så kan der være helt stille i bageriet, fordi folk de koncentrerer sig simpelthen om det, de laver. Håndværksbranchen er presset. Det gælder også for bagerne, som konkurrerer med den effektivitet, supermarkederne og industrien kan levere. Men håndværk er vigtigt, både for samfundet og for den enkelte, uanset om du er bager, syrske eller tømrer. Det er vigtigt for samfundet at have nogen, der kan et håndværk. Som enkelt person er det vigtigt at kunne et eller andet, ikke? Og det kan så være håndværk. Det kan være en måde at skabe en identitet og skabe et livsgrundlag. For 50 år siden var der omkring 4.000 bagerforretninger i Danmark. Seest Bageri er et af de knap 1.000 bagerier, der er tilbage. I nat skal der laves kernemælkshorn. I modsætning til industribageren har bagermester Claus fingrene i dejen fra start til slut. I de sidste 50 år er der sket meget med udviklingen i bagerierne. Der er efterhånden kommet flere maskiner til i produktionen. Henrik og Frans holder liv i det gamle bagerhåndværk ved at bruge deres fritid på et frilandsmuseum i et bageri fra 1930'erne. Det rent sker for at fortælle vores børn og børnebørn og oldebørn, at det var det jo altså. Sådan bagte man i gamle dage. Det er håndværk, det er produceret af de hænder, vi arbejder med. Det er det hele, der kommer fra. Bageriet, det skal eksistere. Det synes jeg er vigtigt. Det er det også. Ja. At bruge hænderne giver plads til kreativitet og nytænkning. Derfor er det vigtigt at fokusere på håndværket, selvom vi i dag kan effektivisere produktionen med maskiner. Den her viden, der sidder i hænderne, som vi har haft en tendens til i nogle årtier at nedvurdere. Der er man blevet mere opmærksom på, tror jeg, at det er ikke en naturgiven ting. Det er en ting, der er opstået netop gennem generationer af folk, der har arbejdet med deres hænder. Der er 5 gram gær i, så der er ikke så meget at skyde med. Formanden for bager- og konditormestre i Danmark er også klar over, at bagerens viden og håndværk er vigtigt. Og hele Danmark, uanset om det er bager, konditor eller det er smed, alt, vi er nødt til at have bunden med. Og hvis vi canceler bunden, så mister vi en masse know-how. Og det er fra hånden, fra basis af, at man får udvikling. Og derfor har bager og konditor stadigvæk en stor berettigelse. Bagernes berettigelse blev for alvor truet under brødkrigen i 1980'erne. Her kæmpede supermarkederne for at få fat i bagernes kunder ved at udvide sortimentet. Bagerne svarede igen ved at effektivisere deres egen produktion med blandt andet melblandinger. Og for mig at se sådan i bagklogskabens lys, så var det jo en klar forfejlet strategi, fordi det dybest set betød, at alle bagernes brød kom til at smage fuldstændig ens. Og dermed også, at den konkurrencefordel, de kunne have, ved netop ikke at være ligesom supermarkederne, den på en eller anden måde forsvandt. De små bagerier kan dog ikke lave helt ensartede produkter. Der er mange ting, der spiller ind. I dag har vi den her temperatur i bageriet. Om 14 dage, der kan der være 15 grader udenfor, så har vi en helt anden temperatur. Så dejene bevæger sig. Der er jo gær i, de bevæger sig på en anden måde. Ikke? Men det har heller aldrig været meningen, at bagerbrød skal smage ens. De skal aldrig følge med de store industribagerier. Vi er specialister, og det er det, vi skal overleve på. Vi laver nogle specielle produkter, som du kan købe andre steder. I Seest er dejen til kernemælkshornene ved at blive samlet. Er det 5,3? Her får Claus lidt hjælp af en stor rørmaskine. Håndværket er vigtigt for kreativiteten og udviklingen, men vores arbejde har også stor betydning for vores identitet og stolthed. Altså, der ligger en stolthed i det at være håndværker. I håndværket, der kommer kvaliteten i virkeligheden i meget stort omfang inde fra håndværkeren selv og håndværkerens egen forestilling om og stolthed over at levere det rigtige produkt. Fra Claus kommer det også prompte, hvad et godt håndværk er for ham. Det er noget, jeg er stolt af. Og der kommer noget ud, altså man bliver helt glad. Man bliver glad, man bliver stolt, altså ligesom når ens børn gør et eller andet godt, eller et eller andet, man synes, at man er stolt. Og det tro mig, det er ikke altid, når vi prøver et eller andet, at det er bare lige
er det tværtimod ikke lykkes i første hug, men det er så derfor, at vi sparer med hinanden og prøver at blive dygtige af det. Claus har mange ting i sit bageri, han kan være stolt af. Blandt andet kernemælkshornene, som nu er blevet fyldt med syltetøj og marcipan. De skal have ca. 12 minutter i ovnen, før de er færdigbagte. For de små bagerier er det vigtigt at skille sig ud ved at give kunderne en speciel oplevelse, som de ikke får i supermarkedet. Altså den her, det er gårdshjælpasser, hvor der er ristet græsk, og der er ristet sesam i. Koberg og Schulze, de sparker den samme robot ud. Det er en maskine, der kører. Er det mennesker ønsker? Ja, så er jo industrien, der har fået en fortrin der. Men hvis man gerne have en god oplevelse med noget, der er lavet for bunden af, så skal man jo gå til specialbutikkerne. Så forventer man, at man får noget specielt. Og det er lavet med hånden. Det er ingen maskine, der står og producerer. Alene deri, at det er håndværk, det er fagmæssigt høj kvalitet. Det specielle ved små bagerier i forhold til industrien er for eksempel, at brødet er helt friskbagt, og sortimentet kan ændres fra dag til dag. Hos vores private bager, lokale bager, der kan du gå ned og købe et rundstykke søndag morgen, og så er du sikker på, at det er kun et vist antal timer gammel, eller det er dårligt nok komme ud af ovnen, inden du henter det. Det er lunt, og det er lækkert. Det får du ikke hos industrien. Det er kvalitet frem for kvantitet hos de forskellige steder, og det er det, bagerne skal leve på. Og også det der, at du kan gå ind af en bager, han siger, jamen der var egentlig, vi lavede noget for 15 år siden, det kunne jeg godt tænke mig at lave igen. Ja. Jamen det kan han pille ud og sige, nu laver vi den ting. Det gør de jo ikke i industrien, vel? At prøve nye ting og skille sig ud er vigtigt for bageriet i Seest. Både opskrifter fra den store bagedyst, MGP-kager og julebrød har været en del af det skiftende sortiment. Det er vigtigt for Claus at give kunderne en god oplevelse. Den der følelse af, at man laver noget nu her, man står og producerer noget, der kommer ud af ovnen, og lige om lidt er der nogle folk, der sidder og nyder det produkt. Det kan jeg godt lide. Den følelse kan jeg godt lide. Den gode oplevelse ved at sætte tænderne i et lækkert, friskbagt brød fra bageren er netop det, der får bagerne til at skille sig ud fra supermarkederne. Selvom håndværkeren ikke kan hamle op med industriens effektivitet, er det for bageren det at have dejen i hænderne, der skaber udvikling og kreativitet i et stolt fag. Kernemælkshornene bliver pyntet med glasur. I morgen starter Seest bageri igen forfra, så der er nye kernemælkshorn og friskbagt morgenbrød til kunderne, når butikken åbner kl. 6.